Velkommen til Bogø. Og I skal nu på tur med grisevognen. Arne, min mand, han er født her på øen, og han kan køre traktor. Og jeg har lært at snakke igennem hele mit arbejdsliv, så derfor skal I høre lidt på mig. Allerførst vil jeg fortælle jer historien om Bogø Fyr. I 1816, der begyndte fremtiden på Bogø. Man byggede fyret. Man byggede fyret helt ude i vandkanten, og man byggede det faktisk tæt ved en lille gård. Og den kom jo til at hedde Fyrmesterens gård. Og når fyrmesteren han gik ud af sin gård, så skulle han gå cirka 6 skridt, så kunne han gå ind i fyret. Så han var en rigtig fin fyrpasser, og det gik godt i rigtig mange år. Indtil havet åd sig længere og længere ind, så fyret ligger næsten i vandkanten. Men de brækkede i hvert fald fyrmesterens gård ned, og så byggede de en ny, det er den hvide bygning, der ligger deroppe. Og når de bygger det her fyr i 1816, så er de helt det er jo til evig tid, ikke? Så vi behøver da ikke at forhandle det. Det ligger jo der, og fyrmesteren har sit arbejde. De var ikke klar over, at det skulle slutte med en GPS. Nu kan vi faktisk sejle rundt i Danmark, uden at se noget som helst. Vi kan bare kigge på vores GPS, så kan vi se, hvor vi er henne. Og det var jo også det ulykkelige, der skete. Jeg plejer gerne at fortælle. Anna og jeg, vi har jo sejlet rigtig mange år, og vi har samtidig sejlet natsejlads. Og i Bogø Fyrs tid, der har vi oplevet at sejle ud af Kolding Fjord om natten, eller når det var mørkt. Og så når vi så lige havde rundet Kolding Fjord, så kunne vi se lyset fra Bogø Fyr. Og så kunne vi sejle hele turen op fra Kolding Fjord, lige hjem til Bogø Fyr, lige dreje til venstre, ind til en pæl, og så sov vi der. Det for 10 år siden, der slukkede de fyret. De har slukket andre fyr i Danmark. Godt. Nu starter Arne Muggebikken. Det er sådan en ung traktor på 41 år, som vi har. Det er nemlig sådan, at den her grisevogn, den ejer Bogø Beboerforening. Og alle, der er medlem af Bogø Beboerforening, de kan låne grisevognen gratis. De skal bare medbringe en traktor selv. Så vi har været nødt til at medbringe en traktor. Og nu kører vi grisevognen. Og det er vores første sæson. Ja, nu holder jeg munden lidt. Men det vi gør nu, det er, at vi kører op forbi Bogøs højeste punkt. Og det ligger 8 meter under over havets overflade. Og herhenne ved det der grænbevoksning, der ligger det højeste punkt på øen. Det er sådan, at når du starter fra færgen, så er der asfalteret vej. Den hedder Prinsehøjvej. Og den går op til den danske folkekirke, så er der ikke asfalt mere. Prinsehøjvej, det er til ære for kong Christian den 10., som var herovre i 1905. Og han var prins Christian, og derfor hedder den Prinsehøjvej. Lige om lidt får I lov til at se en sten også, der viser højdepunktet. Der kan I se højvandstenen står der. Hvad siger du? Jeg siger, at den højvandsten her, den står her. Se, det er jo sådan, at der faktisk har været 14-15 gårde herover i rigtig mange år. Og på et tidspunkt så satte herremanden på Wedellsborg sig ned, og så lavede han en jordfordeling. Mellem de 14-15 gårde, der gjorde han det, at der var et stykke med frugtbart jord, et stykke med mindre frugtbart jord, et stykke med eng, et stykke med eng med tørv og strå, og et stykke med skov. Det vil sige, at der var ingen af bønderne herover, der blev rigtig rige, men der var heller ikke nogen, der blev rigtig fattige. Men de levede sådan i et rigtig fint kredsløb, fordi de havde det, de skulle bruge på øen. Herude, der ligger nu alle husmandsstederne udflyttet på nær 2. Husmandsstedet, hvor der nu er russisk kirke, og husmandsstedet, hvor vi bor i.
Vi bor oppe i byen, men de er flyttet ud til deres jorder. Mellem 1900 og 1905, der bliver der bygget 6 fiskehuse hernede. Og på den tid er der ikke nogen havn på Bogø. Der er en anløbsbro, hvor man kan lægge til i godt vejr. Så fiskebådene, de lå for svej ud for fiskerhusene. Men de havde jo sådan deres eget lille samfund her. Og de fiskere, de overlevede indtil 1972, der døde den sidste fisker. Og før 1961, der var det sådan, at når man gik ud af porten i Mosegården og gik over Markvejen, så startede mosen simpelthen. Det var sød mose. Det lægehegn, der står der i Tjørn, det er rigtig gammelt, for det er fra før mosen, den blev afvandet. Okay. Hvordan kan I se, hvordan det smider det ind? Fordi så var det selvfølgelig, det kunne være der mere. Værsgo, ham på vinden. Altså Arne, han er ikke helt enig med mig, men jeg siger, de fleste dage, der kommer vinden fra vest i Danmark. Og vi skal tilbage til 1872, men vi kommer op til nutiden. I 1872 i november måned blæste det fra vest i flere dage, og det var en virkelig storm. Der piskede al vandet fra de danske farvande op i Østersøen og den Bottiske bugt. Da det her stod på nogle dage, så blev det totalt vindstille. Og da vinden så rejste sig igen, så havde vinden drejet sig, og så kom den fra øst. Og så kom alt det her dejlige vand fra. Og det kunne ikke komme igennem bælterne. Værst gik det ud over Lolland Falster, hvor der faktisk var cirka 100 mennesker, der døde, og de mistede en masse kvæg. Og i Maribo er der nu en udstilling i år, der viser den der stormflod. Finn har allerede afsløret, at det gik ud over Bogø på den måde, at der var de sådan 3 toppe, der viftede op af vandet, og der var lidt kvæg, der gik til. Men det, der var det fine ved det, det var, at efter stormfloden, der de gjorde diget endnu højere. I kan se lige her i horisonten, derhenne er der en høj grøft. Det er det dige, de byggede op efter 1872. Og så kommer vi op til nutiden. November. Altså, I er klar over, og jeg ved ikke, hvor mange centimeter det er, men altså, Poul har haft en rigtig landmåler over og måle op, og han siger, at stormfloden på sit højeste var her. Men da der i november 23 blæste fuldstændig på samme måde, som jeg lige har beskrevet, hvis vi ikke havde haft det dige der, så ville vandet have kommet så højt op på Bogø. Så de var jo fornuftige, da de lavede det der dige der. Men så har Finn jo lige fortalt det der med, at øen er sårbar nede sydfra. Men hertil, og det er jo også tankevækkende. 4 landmænd tilbage. De 2 landmænd, de har næsten delt al jorden imellem sig. Den 3. landmand, han er ved at være en gammel mand, og han har solgt sin gård til sin svigersøn i Sønderjylland. Så Mogens, han er sådan medhjælpende gårdmand på sin forhenværende gård. Han bor derinde, og han har kun den lille strimmel jord, som jeg har fortalt jer om ved jordfordelingen. Og så er der Per, I skal møde. Det er også en ældre fyr. Han har sin fædrene gård, men arbejder over i Assens og kommer så herover og passer sin fædrene jord. Det er de, og resten. Smeden er til salg. Det er smeden. Det er smeden. Jeg husker at være smed, der arbejder derinde, så man kan køre hen og reparere med. Det er jo mit fødehjem. Og det er Finns fædrene gård. Er den ikke flot? Man kan sige, at det her det er jo bygget primært af greven, og alt det var jo op og køre, ikke? Så har man efter købt det fri, så har man bygget bygninger.
fædrene går lå derinde, og den er blevet revet ned i februar måned. Den har været i slægtens eje siden 1807. Der er en tømrer, der har købt det. Han troede, han skulle renovere stuehuset, men det var for dårligt. Så han er ved at bygge et træhus på svinestallens fundament. Det ligger rigtig dejligt. Det er et rigtig flot område, og ved I hvad? Heldigvis kommer der ikke ret mange mennesker herude, og det er vi rigtig glade for. For vi synes, det er sådan et fantastisk sted herude. Hvis I kigger stik nord, så kan I se Lillebæltsbroen. Kan I ikke godt det? Det kan I da sagtens. Og så er det jo... Er vi ikke længere væk? Ja. Nå. Og så lidt til højre, det er jo så Wedellsborg Hoved. Og så har Finn jo udpeget det gamle bro. Og den hvide bygning, kan se derovre, det er Husby Kirke. Og det er først, når vi når op til Bogø Kirke, når vi står foran kirken, så kan vi se Wedellsborg. Det er sådan, at vi har valgt, at når man sløjfer et gravsted nu, så flytter man ikke gravstenen. Man lader den være, fordi man synes, det bliver så tomt. Men vi har faktisk fået lavet en meget fint anlæg derom ved de rigtig gamle gravstene og en fin beplantning. Men altså nu, mine svigerforældre, de ligger lige ude til venstre foran roserne. Og der er stadigvæk nogle blomster, kan I se, der kommer op ved gravstenen, men den er blændet. Se, vi låser ikke, fordi folk ikke må komme ind. Man låser, fordi døren er så gammel, og når det er blæsvejr fra vest, så blæser døren op. Så derfor så låser vi efter os. Det betyder ikke så meget. Den her kirke, den er fra 1861. Ja, det ved jeg. Det var jo ham på Wedellsborg, der fik den bygget. Ja. Og det er jo også herfra, du kan se Wedellsborg Slot. Ja, det er jo betingelsen. Det var det jo. Ja. I gamle dage, før 1860, der var det sådan, at når man skulle bruge kirken, så hørte man til Assens Kirke. Og det vil sige, at hver gang et barn blev døbt, så på den tid, der ville man jo gerne have, at for der ikke skulle ske barnet noget ondt, så skulle barnet døbes meget hurtigt efter fødslen. Men når der var isvinter, eller der var for lidt vand og for meget vand, så kunne de ikke komme over i kirken. Det skete også, at hvis en døde herovre på Bogø, og de havde fået vedkommende lagt i kisten, og så skulle over Lillebælt, så måtte de sande, at det kunne de ikke den dag, og måske ikke næste dag, så lagde de kisten ude ved kysten og dækkede den til med tang. Og så er det, at herremanden siger, jeg vil gerne hjælpe jer med til at få en kirke, men jeg vil kunne se kirken fra mine vinduer. Og derfor ligger kirken lige præcis her. Hvis du går 10 skridt eller 20 skridt til venstre, så kan du ikke se Wedellsborg. Hvis du går til den anden side, så kan du heller ikke se Wedellsborg. Den ligger lige præcis her, så godsejeren, han har tjek på os. Og det blev en rigtig smuk kirke jo, med det her fantastisk flotte loft, som står, som det altid har stået. Det er ikke helt ægte, hvis jeg siger, at petroleumslamperne er fra 1861, for det er de ikke. Men jeg ved, at petroleumslamperne har været i brug indtil 1948, for der kom det elektriske lys til øen. Så er der nogen, der synes, det er rigtig spændende, at vi er lidt katolske. Og det morsomme, det er, at de har lige sådan for nylig sat sådan et tøj på der, men så vi kunne jo gå ind og se. Så jeg kan godt afsløre, derinde,
der er en støvsuger og rengøringsmidler. Og derinde der er vaserne og fadene til at udsmykke alteret med. Så var det så heldigt, at Saxil Kirke oppe mellem Odder og Aarhus, de skriver til menighedsrådet på Bogø og spørger, om de vil have et orgel gratis. Det lød i hvert fald spændende. Så de lejede en bil, der skulle hente orglet oppe i Saxil og få det kørt forsigtigt her til øen. Så ser de, at det kan jo slet ikke være dernede i det dernede på gulvet, der er ikke plads til det. Og så får de den fantastisk gode idé, at de laver en balkon. Og så hæver de orglet op, og det står jo rigtig smukt der, og det lyder fint. Det har en fin lyd. Men det blev rigtig dyrt. Jeg tror, det blev 24.000 kroner. Både for den der vognmand og så den der balkon. Men flot er det. Det sidste, vi har fået, det er de der 2 plader, der er bagerst i kirken. Der står præsternes navne fra 1861 og indtil vi kom i krise. Det var jo sådan, at når de ansatte en præst herover, så var han både præst og skolelærer. Og den første præstegård, den vi jo kørt forbi, det er den, der hedder Smedjen, den gamle smedje. Det var både præstegård og skole. Altså omkring 1850, der bor der faktisk 250 mennesker på øen. Men vi får jo 1938, der står der en ny havn derude i nærheden af, hvor der er en havn i dag. Og det går jo rigtig godt, indtil der kommer en efterårsstorm. Så blæser den bare i stykker som pindebrænde, og så må de jo på den igen. Og så tror jeg, at den er cirka omkring 1944, der står havnen færdig, og det er så faktisk den havn, der har virket og fungeret, en lille havn, der har fungeret indtil for cirka, nu siger jeg 12 år siden, godt det 14 år siden, der har vi så fået den havn, vi har i dag, og den er ikke ret meget større, men den kan jo så rumme cirka 50 både. Så om sommeren er her jo et liv. Men de 17 mennesker, jeg har omtalt, de har det helt for sig selv i hele vinterperioden. Vi er jo de sidste øboere. Vi ved godt, når de der 2 store landmænd, når de lukker ned, så lukker færgen også ned. Og så bliver det en ø a la Brandsø. Har man en sygeplejerske over? Har man en læge over? Eller hvad? Hvordan klarer du har man det? Intet. Du har, nej, altså hvis jeg skal sige til det der med maden, så købmanden han rejste for cirka 30 år siden. Så vi har et par fryser og et par køleskab i hvert hus og klarer os. Vi har kiosken derude, den er åben i cirka 3 måneder i sommertiden. Der er ingen læge, sygeplejerske eller så videre. Ej, der er jo desværre, der er jo kun gamle mænd og koner tilbage her på øen. Ja. Og ved du hvad, da de nedlagde skolen, så nedlagde de også børnene. Børnene uddøde jo, fordi selvom man havde børn, så rejste man simpelthen fra øen. Det er jo Paul, ham der døde der sidste år til Sankt Hans. Han har jo lavet en hestestal om til en historisk café. Og dengang han havde fået det indrettet med vægge og 2 toiletter i gavlen og så videre, så sendte han bud og sagde, alle, der har et eller andet, de gerne vil give mig til min nye museum, de får sild og snaps. Så vi kom med et tærskeværk, ikke under armen, men vi havde et tærskeværk med, og så fik vi ellers sild og snaps, og alle de dejlige ting, vi kom med, dem satte Paul op, og det vil sige, det er vores museum. Og vi har et meget, meget fint landbrugsmuseum, for Paul han var helt vild med gamle traktorer og gamle redskaber, og jeg ved, når gamle landmænd de kommer, så siger de, nej, hvor er det en fin samling, I har. Og kvinderne, de siger, har I ikke andet at byde på? Jo, Kalekammeret har han indrettet som et bibliotek, så kvinderne, de går på biblioteket, og mændene, de går ud og rører ved alle de dejlige gamle. Vi har det mindste tærskeværk, det var os, og Mosegården, de har givet det største tærskeværk, og vi har Rosenitter, og vi har alt dernede. Det er altså en lidt joke, men det er et rigtig dejligt sted. Der er plads til 80 mennesker, man kan ikke bestille plads, man bestemmer selv, om man vil sidde ude eller inde. Man kan købe is, øl og vand, og så kan man lave en kop næskaffe. Det er helt selvbetjening. Men det er et rigtig dejligt sted.
Så kommer den russiske kirke. Den russiske kirke. Se løgspiret. Altså, der bor en russisk nonne på øen, og hun bor nede på den firlængede gård. Det der hus, det er den russiske kirke, og her der bor hendes pilgrimme inde i de der værelser der, hvor der er 3 værelser, 3 senge hver sted, og så er der badeværelse, så er der en institutionskøkken og stue, så er der en terrasse over bagved, og så er der en fodboldbane. Men alt det, der er inde i kirken, det er russiske ikoner fra Hesbjerg Slot. Og der hænger et meget stort billede, og der er lige fri bane nu, et stort billede af den russiske zarfamilie, og det har ham Jørgen Laursen vedgået meget op i, for det var jo dronning Dagmar, den danske prinsesse, der kom over og blev gift med zaren. super godt, og så er der en matador med i, og så er der nogle marver. Ja, vi er på Bogø, og vi har været rundt med Lise og set øen, og så møder vi en, der er barnefødt herovre, som hedder Pind Poulsen. Velkommen til, at du vil fortælle lidt om din tilhørsforhold til øen. Du er jo barnefødt herovre, kan jeg forstå. Jo tak. Det er jo mange minder for mig, når jeg kommer herover. Jeg er jo født og vokset op her, og havde været skulle overtage en gård, hvis jeg havde ville være landmand dengang, så havde jeg jo haft den mulighed. Men har jo ikke boet her siden jeg var 16 år, hvor jeg måtte gå i gang med en uddannelse på den anden side af bæltet. Ja, sådan er det jo. Ja. Du har gået i skole herovre jo. Ja, jeg har gået i skole de første 5 år herovre. Og i de 5 år, der var jo forskellige antal elever på skolen. Ja. Det år, vi var flest, der var vi 9, og så havde vi et år, hvor vi kun var 3. Okay. Og i forbindelse med det, så havde vi engang en influenzaepidemi, og det vil sige, at de 2 andre, de blev syge, men det gjorde jeg jo desværre ikke, så der var jeg helt alene på skolen en hel uge, sammen med vores eneste lærer. Hvilket årstal er vi sådan cirka i? Jamen, der må vi jo have været tilbage i slutningen af 70'erne, for jeg er fra 67, og det her, det var i 3. klasse. Og du er jo lærer, så du kan næsten regne ud for det, hvis jeg har været cirka 10 år dengang, så må det have været i 77. Ja. Har du også været lærer herovre? Nej. Ja. Men du er uddannet lærer, ikke også? Jo. Ja. Jeg har været lærer i 38 år på Rasmus Rask-skolen. Okay. Jamen, så blev du så konfirmeret herovre, eller hvad? Eller sådan set i kirken? Jeg er jo både døbt og konfirmeret i kirken, og min ældste søn er også konfirmeret op i kirken, fordi der boede jeg jo i København sammen med min daværende kæreste, og vi fik jo et barn og boede kun på et værelse i København, så det skulle han jo også konfirmeres, eller døbes et sted, hvor man kunne finde tilbage, så min ældste søn er også døbt herovre. Men ellers er det jo hele min familie, der har været deroppe, og jeg har også et familiegravsted deroppe, som... jeg kan forstå, hvor mange søskende var I? Jeg havde jo kun en søster, men min mor havde jo 7 søskende, og de var alle sammen piger. Ja. Fordi min bedstefar, han ønskede sig en dreng, så han blev jo ved at se, om ikke der kunne komme en dreng til sidst, men det fik han aldrig. Til gengæld fik han jo 7 svigersønner. Da du så flytter herfra, så kommer du på landbrugsskole, eller hvad? Eller? Ja, så startede jeg faktisk en grøn uddannelse, og egentlig en uddannelse inden for skovbrug først. Ja. Og var i skoven i nogle år, og så tog jeg en tur til Afrika, fik malaria, kom hjem og var meget syg, og så startede jeg på Landbrugshøjskolen og blev agronom, og har så siden også arbejdet for landbruget, men nu som rådgiver. Ja. Hvordan føler du sådan set på Bogø? Sådan set kommer du af og til herover? Sådan set, ja. Jeg kommer gerne en gang om året, og jeg har jo minder om alt, hvad man går forbi her. Der er ikke et eneste hus, jeg ikke har været inde i på Bogø, fordi at jeg har jo gået med aviser, og alle de gamle koner og gamle mænd, der skulle jeg jo lige have lidt snak med sammen med, når jeg kom med avisen. Ja. Så jeg cyklede rundt med aviser i en periode hver dag, og ellers var det kun om søndagen, men der skulle jeg jo altid lige med ind. Og hvis man nu bød mig en sodavand eller en krone i drikkepenge, så fik man jo også måske lige 5 eller 10 minutter snak. Ja. Så jeg har været i alle huse på Bogø. Ja. Så du ved, hvor mange der var så?
Ja, jeg ved jo, hvor mange der var, og jeg ved jo, hvem der ejede alle jordlodder tilbage i 70'erne og 80'erne og måske i 90'erne. Men nu er det hele jo forandret, og man kan sige, at der er jo meget færre fastboende, så nu er man nede på 17 fastboende, og jeg synes, jeg kan huske, at vi kommer under 80-90 stykker, så det er jo gået kraftigt tilbage med, hvor mange der bor her. Ja, det går vel kun en vej, ikke også? Det er sværere at være fastboende her, ikke også? Så husene er jo gået fra, at det var steder, hvor folk boede året rundt, og måske næsten aldrig tog færgen til Assens, til det nu er alene sommerhus, som bliver besøgt af nogen, der kommer med færgen fra Assens. Jamen, du solgte jo så dit barndomshjem til en dame, der købte. Ja, min far blev syg, og det var en lidt ung alder. Han var kun først i 60'erne og blev opereret i hjertet, og så ville de gerne af med ejendommen. Og så Christina, som jeg i øvrigt også har gået i skole med, som er 5 år yngre end mig, der synes mine forældre, at hun skulle have lov til at købe gården til en pris, så hun var i stand til at drive det videre. Så der blev det solgt, og det glædede mine forældre hele vejen, da de levede sammen, og min far lever endnu. Og det glæder ham stadigvæk, at der var en, der købte, og at gården blev en af dem, som ikke kom til at stå tom, men der er rigtig nogen, der bor på, og der også blev drevet landbrug fra. Men hun har jo så også ekspederet, altså hun har købt flere herovre jo så. Ja, så har man jo måttet udvide, og nu er det vel stort set kun 2 driftige landmænd, der deler den aktivitet, der skal laves. Men de landmænd, der er herovre, det er så svinebrug, eller hvad? Jamen, Christina har vel stadigvæk griser over, en lille smule frilandsgris og har nogle søer, ikke også? Men ellers er der ikke nogen svineproduktion. Der har også været en slags svineproduktion herovre, men den er blevet stoppet. Der er faktisk ikke nogen husdyr herovre, som er. Nej, der er de griser, og så er der jo selvfølgelig nogle ammekøer, som græsser alle de enge, som fuglene jo har rigtig meget glæde af, så det er jo enormt vigtigt, at vi vedholder afgræsning på nogle af de her arealer. Og det er jo ikke bare landmændenes ansvar, det er også samfundets ansvar, at man får afgræsset de her arealer, så man skal sørge for, at der på nogle af de her øer er nogle tilskudsordninger, så man kan leve af og passe de dyr, selvom det måske ikke er lige så effektivt som samle mange dyr i en stald. Så er det her jo for biodiversiteten og for den naturudvikling, der er, så er det jo enormt vigtigt, at man bliver ved med at drive det her på den måde. Ja. Men jeg kan forstå, at det, I snakker om, at det er jo, at det skal sættes under vand nu af landbrugsjorden. Altså, inde på midten af øen, der er jo en stor mose, som er blevet afvandet, og det er faktisk afvandet så sent som i begyndelsen af 60'erne, og det var lige på det sidste, hvor Danmark holdt op med statsstøttede afvandingsprojekter. Og der kan man jo så sige, i dag, hvor vi så skal lægge 12-15% af landbrugsjorden tilbage til natur og til biodiversitet og sådan noget, så har jeg jo svært ved at se et mere oplagt sted end Bogø og lægge det her tilbage. Men problemet er jo, at når man nu vil sætte sådan noget under vand, så skal man give erstatningsjord. Sådan har det været. Men der er jo ikke noget erstatningsjord herovre på øen. Det er derovre på Vestfyn. Og når de begynder at kigge på det, så bliver det for dyrt, fordi jorden over på Fyn er for dyr. Men de er jo ved at lave nogle regler nu, hvor de måske er nødt til at finde sig i. Altså hvis samfundet skal gennemføre det, man vil nu, så skal man jo kigge dybere ned i kassen. Og så bliver man jo nødt til at købe jord op, og efter min personlige mening, så kan man jo ende med at skulle ekspropriere, altså lave et tvangssalg. Fordi man kan jo ikke det, hvis man er 5 lodsejere om en mose, og den ene ikke vil være med, ja, så er der jo enten ingen projekt, eller så bliver den 5. jo tvunget med. Og det er jo rigtig spændende, og det er rigtig spændende, hvad skal man sige, politisk set, hvor ender alt det her henne. Det er jo fantastisk spændende. Så landbruget står jo i en mere spændende tid, end de har gjort i mange år. Og nogle af dem, som tænker, hvor ender det henne, siger jo egentlig, at den udvikling, vi står for i landbruget nu, det er på samme størrelse, som da den grå Ferguson kom og havde liften bagpå, hvor man ikke længere skulle køre med en hest, eller kun kunne slæbe noget efter sig, men man rent faktisk skulle løfte i enden og køre den anden vej. Så vi står jo over for en kæmpe omlægning, og der tænker jeg jo sådan et projekt som på Bogø. Hvis ikke man skal starte her, hvor skal man så næsten starte henne? Så det håber jeg kommer til at opleve. Ja. Altså bare tænk på oppe ved Bogense og Gyldensten, der har de lavet et rigtig stort overrisliks, hvor landskabet har forandret sig fuldstændig. Ja. Så det sker jo. Så det kan jo være, det er en af de sidste kornmarker, vi ser, der står bølger hen over den gamle mose. Det kan godt være, hvis vi kommer om 5 år, at tingene ser anderledes ud. Ja, men altså, jeg kan se, at det er jo at det er meget sådan set, at det går så meget tilbage herover. Fordi at jeg har ligesom Lyø og Drejø, de har ligesom fået en lidt opbladet, og det har i dels i Strøne, der er der jo fremgang.
Så det er at få unge mennesker til at flytte derover og få børn og sådan nogle ting der. Men jeg ved ikke, hvad der skal gøres for det, men... Du når et kritisk minimum, og når du kommer ned på så få mennesker, så har du jo heller ikke ret mange i din omgangskreds. Nej. Og så lige pludselig, så er man egentlig så få, og så synes man jo alligevel, det var godt nok at have en anden, man også kunne kende. Så jeg tror, man er kommet ned på et meget lavt niveau, og så er det svært at ligesom løfte det derfra. Ja. Og en anden ting, det er nogle af de andre øer, du nævner, der sejler man for eksempel til Svendborg, hvor der så er arbejdspladser. Men sejler man til Assens, så er det jo heller ikke et sted, hvor der sker specielt meget. Så du kan jo ikke bare hoppe på færgen og gå op på din arbejdsplads og hoppe på færgen og sejle hjem igen, selvom du jo egentlig sejler både sommer og vinter. Jeg sagde jo lyttet til, hvad du fortalte da vi havde rundt der, at du vil gerne være uddannet, så du vil over have en læreplads over på sukkerfabrikken. Var det ikke det, du sagde? Jo, det var da jeg kiggede på, da jeg kom til skole. Ja, udvalget, da jeg kom i skole i Assens, så var det jo sådan, at man kiggede over på sukkerfabrikken, og kunne man få en læreplads som smed eller elektriker på sukkerfabrikken, kunne man komme på tobaksfabrikken, eller kunne man komme hen i banken, eller kunne man komme op på Bruns Armatur, så skulle man bare skynde sig ud af 9. klasse og få sig et arbejde, for det kunne ikke blive bedre end det. Nej. Og sukkerfabrikken er lukket, tobaksfabrikken er lukket, Bruns Armatur er der heller ikke mere, og bankerne har ikke nogen ansatte længere, der betjener kassen. Og sådan udvikler verden sig jo. Og det vil den jo også gøre her, og jeg er simpelthen rigtig spændt på, hvis man kunne få lov at kigge ind, hvordan Bogø ser ud om 20 eller 25 år, så vil jeg synes, det var helt fantastisk spændende. Ja. Om det her bliver en turistø, om den bare skal ligge i natur, eller man stadigvæk vil dyrke noget landbrug, man klamrer sig til i kraft af tilskud og tilskud til færger og sådan noget, fordi man synes, at det også skal være her. Det bliver simpelthen rigtig spændende. Det har jeg spurgt om. Har I et forsamlingshus herovre? Ja. Det har jeg heller ikke. Det er indrettet til 2 ferielejligheder nu. Ja. Så er der jo naturskolen, som kan bruges i noget, der minder om de samme funktioner, ikke også? Ja. Men det gamle forsamlingshus, det er ikke længere eksisterende som forsamlingshus. Altså, vi kan godt se, at det der ting der, de forsvinder. Så giver man faktisk også dødsstøtte til en ø, synes jeg. Ja, men et eller andet sted, så er det også en naturlig, afvikling af sådan en ø. Det er der jo på en eller anden måde. Hvis folk virkelig ville være her, så opfandt de jo også de ting, som de skulle bruge for at blive være her. Ja. Jeg tror, det er svært at statsstøtte eller på anden måde sørge for en bestemt udvikling. Selvfølgelig skal samfundet ikke begrænse det, som folk gerne vil, men hvis folk ikke rigtig vil noget af sig selv, så tror jeg som set heller ikke, det kommer til at ske. Nej, jeg tænker på, nu sidder jeg med sådan 2, som har virkelig idéer, og I går meget op i øen, sådan set. Kunne I ikke finde ud af at lave et eller andet på øen? Jamen, jeg er jo kun på besøg. Jamen altså, nu siger Finn 77, det vil sige, du forsvandt i 83. Ja. Ja. Der var det jo allerede kørt. Altså, jeg siger jo gerne, når du nedlægger en skole, nedlægger du et samfund. Ja. Og når du først har nedlagt den skole, så er det rigtig, rigtig svært at få noget genopbygget igen. Så løbet er kørt. Der var jo heller ikke nogen tilbage. Altså man kan jo holde skole for 3. Nej, altså, kan man så, og skulle jeg have spolet tilbage, det er ingen kritik af mine forældre, så skulle jeg jo have været på en kostskole. Jeg skulle ikke have rendt rundt her med så lille en omgangskreds og sådan en hverdag. Det skulle jeg ikke have gjort. Altså nu kalder jeg dem, der var ambitiøse og gerne ville have, at deres børn skulle have en uddannelse. De blev jo sendt afsted som cirka 14 år, så blev de sendt på kostskolen i Nyborg. Ja. Det var sådan set det, man gjorde. Jeg kan jo huske, da jeg mødte Arne, så undskyldte hans forældre faktisk, at de ikke havde sendt ham afsted, fordi han havde evnerne, men de havde måske ikke overskud til, og de kunne sende ham på en kostskole. Ja. Min søster kom på kostskole i Nyborg også og kom på gymnasiet den vej, men, og jeg ville gerne have været på efterskole, men der var jeg vist ikke lige penge til begge dele på en gang, og min søster var lidt bedre til at læse og skrive, så blev der satset på det. Ja, men altså, det er også noget med økonomi at gøre. Altså jeg vil sige, en af grundene til, når nogle øer ikke kan klare det, det er jo sejltiden. Hvis du går over til Årø, hvor det tager 4,5 minutter at komme fra Åsund til Årø, du har jo et helt anderledes, den er sådan cirka samme størrelse, eller? Og de har jo et helt blomstrende samfund. Jeg ved ikke, hvor mange der bor, men den er levende på en helt anden måde. Ja. Men altså, vi synes, at Bogø er smuk, sådan som den er, men den er jo, der er ikke ret mange mennesker tilbage. Jeg synes, at nu vil jeg være med rundt her i dag, så synes jeg virkelig, at det er meget, meget flot ud. Det synes jeg virkelig, det er. Ja. Og jeg synes også, at naturen den er også helt speciel, altså vi kan se med
med jorden derude, ikke? Altså det har lidt af hvert jo, både dårlig og god jord, sådan er det. Altså nu bor jeg jo så tæt på, at når man kører til stranden der, hvor jeg bor, så kører man til vestkysten. Og jeg synes jo, at vestkysten er så kedelig. Fordi man går bare ned på den store sandstrand, og så kigger man til højre og venstre, og så blæser det ind i hovedet, og man kan lidt lave dernede, fordi at, der er jo ikke noget at gøre, og der er ikke noget at se på samme måde som her. Der er jo enormt meget at opleve her i planter og fugle og afvekslende natur, ikke også? Så jeg kan jo rigtig godt lide den natur, vi har her langs med de danske bælter. Tiden har jo også været imod en ø, og nu har jeg fortalt, at der var 14-15 gårde, og der er faktisk 2 gårde, der holder den her ø i gang. Så det alene gør jo også, der har været 14 gårde, og de er jo rejst fra øen, de kunne ikke leve af det. Hvad skal man sætte i stedet for? Og der er jo ikke noget, der bliver sat i stedet for. Altså på fastlandet, der har du jo også fået en reduktion i antallet af gårde, der bruger mennesker på, eller som lever af landbrug. Men så kan man jo tage på andet arbejde, eller bruge det jo som sit hus. Men her er det bare mere, det bliver bare rigtig synligt, fordi der er en mur af vand rundt om, og så bliver det jo rigtig isoleret at kigge på. Du skal bo herovre lidt, til du dør? Nej, men jeg bor jo ikke. Jeg bor jo kun her om sommeren. Jeg er jo sådan en pendler, ikke? Ja. Så... Men altså, jeg kan ikke se nogen, altså, jeg siger, at løbet er kørt, der er ikke nogen fremtid. Fordi jeg har jo vist dig og snakket om de bøger, der er blevet, de øer, der er forladt, og der er de sidste øboere, ikke? Og vi er de sidste øboere. Sådan accepterer jeg, at tingene er. Fordi da jeg startede med at komme her, der var der, når de startede bådefærgen i Assens, 1 gang om dagen kom de til Brandsø. Og de sejlede først til Bogø, så sejlede de over til Brandsø. Så sejlede de til Brandsø, og hvis der så var nogen fra Brandsø, der ville i land på Bogø, så sejlede de ind til Bogø, eller sejlede de til Assens. Og på det tidspunkt boede der 4-5 mennesker på Brandsø. Og det sluttede 1972. Der var der ikke flere mennesker på Brandsø. Altså vi har været nabo til det, vi har set, hvordan afviklingen har været. Og det er ikke, fordi jeg vil være pessimist, jeg vil bare konstatere, den er under afvikling. Det kan vi lige så godt sige. Men hvad siger jeres borgmester til det? Jeg tror, han vil blive rigtig... Det er jo derfor, det var så dejligt, at han er været her i dag. Jeg tror, han vil blive rigtig, rigtig glad, fordi så sparer han det. Jeg tror ikke, han er særlig interesseret i Bogø. Det tror jeg ikke, han er. Nej. Det bliver jo aldrig en god forretning at drive den her ø med det, der er her nu. Nej. Altså det kan det jo ikke være. Så det er jo en pestilens for kommunerne at have sådan en klat liggende, der skal bæres penge ud til. Og landbruget kan ikke trække det. Du ser, at færgen måske holder op på et eller andet tidspunkt. Det gør den da, når de 2 landmænd der ikke vil drive landbrug mere, så går færgen derned, for så har den intet at sejle med. Altså mens der er stadigvæk de her 2 landmænd, der er trods alt sejlads. Der bliver bestilt sådan til ekstra færge alene til dem. Og det er helt i orden, ikke? Hvad så med alle dem ude på campingpladsen? Og det de skal da... Ja, de kan finde en anden campingplads. Men man har ikke en færge fra Assens for at sejle campinggæster herover. Det har man ikke. Nej. Det bliver spændende. Vi er nødt til at være realistiske. Det bliver jo en politisk beslutning, hvornår den færgen stopper, for den kan jo ikke tjene til sine egne omkostninger, så der skal jo bæres penge til. Og så er det jo, hvor længe man vil det.